밥은 뭐 어디 좀 먹보나? 거기서 일이 없네 없더라 놀랄 것이 없네 사친은 Så, Yes. Okay. Ligin tusiani hansio angel kai tiki tusa gamik makeup anga yakwe tava tiki pata hansio piongwa ama asyap tusam tukra tosuni tama mat matrasim amiga trata matrasa sinya dokpo yuskimut ama kipi akisilu yuskimut abu bugut yuskim takanya kaya tasapet ala ikiya Jeg skal mærke besøget med træsser, når det er der. Der er vel under, bare lige amigatikker. Der er dårlig grund, jeg har fem under i øvrigt.
natuyulussua taavaluna tigroninaqermaunam tuyulussuanilanngukakku taavalu unna mikrooni qaavaniitsinnamaannak natermiikkani qaavaniitsinniarluaqqarsarpugut ta tuyulussua tagusilaassavara ana vilatorrai taaganillunga PCR-vaccinen kroner også nu. Nu der kan jeg ikke rende os med sig selv. 1200 kroner. Ej, ben. Nu er det rar. Det er jo det sørappe. 10 kroner lig. Imma tøtlen ikke er også nu. Og har sin næsse. Nu er der med larme. Men den er totalt cute. En af. Hvis jeg ikke, så er det der lopbækker. Og mine. Rotalon desinficerer og fjerner dårlig lugt. Der er dog lidt salissevækker. Ta-ta! En af slamme i nisselip. Juhu! Sofa bor ret dagbundt. Unan kali pagi sekiya kakak tunggut silu misiliu cido daba TikTok kita kusut tarik kali kait ukuninga bay pulvarin aku silu sos monster ini setato kina kina si silu ni misili separa aku lari silu misili lapara. Det er helt okay. Wow, til stuen. Det er til pynt. Og den er med dårlig søvn. Ah, ikke rigtig. Det smager mega dårligt, hvis man smager på det. Og det er ja, det er man nødt til at bage. Til ulogbæv. En flaske Buddha beer i mere Buddha flaske der er dog en om og kan en flaske af Silja til sin nærne og vi ser lidt af et putt og mange griner i hjertelugo i går slet til hjertelugo der er jo isvand imod hun ikke kan se kan med din hår isvand imod ikke slugo Kadetter jeg er lort til at kunne lære. Når jeg er på min lort til, så er jeg lort til at bange alt det omkring. Jeg lager mig på den. Så, ikke et bort. Med grønne i sig en nærtere på, og det er så bort. Hvis jeg lige sænger lort sådan en minder, kan jeg minder sig mig, som jeg lager alt det, der er meget lort og rart sin nærvok. Jeg kommer på Anna. Så er jeg ikke et lort min nem. Kantinillunni gadabbo Nalibbo ngallad yw annesinna sigbun
има исикко қилерпо тунуа катакками симма аёрсиннаангила ингам унакусанарнеруа мисилитарпара санпапиялаартугу унакула имаалисиннаассаппат илуатигиссавара киллорнаруннааппа тамаавиа мисилилерпаа қалипаллугу қану иссанерсо такку идеқуна нерилерпугут киллин и устассоус налуджисуут игаакка маманаарсима супаюаккит нугоққинна лаллами икуам нугуппа юху Hvad spiser du? Sunana. Is. Dessert. Anna bærer bok. Der er meget lærlig en ånd. Der er så til at hun er meget ammelig, der er ingen sumik. Den er rullet, han er meget døver. Udagassing. Или сам на сердце, понял я, ну, а в принципе, с умылок по мику синила камопок, у нее синарева. Сулия радан и сорту сара на нерка сабарам. Тесалюк лок.